Og nu har Diana, hun har fødselsdag på torsdag. Nå. Så skal vi derop, så tænker jeg, så kunne jeg måske lige bare få forbi hende. Ja. Så sagde Helle, at jeg er jo også lidt voksen. Ja, tak, så jeg ved godt, det lige pludselig, så kan man ikke holde ud. Kan man altså ikke, men jeg skal altså se, om jeg kan få noget til. Fordi det er altid lige her i nakken, men det er jo logisk, når det er kort hår, ikke også? Det bliver pludselig så langt der i nakken, så kan jeg bare ikke have fødderne som sådan svenskerne. Jeg begynder sådan lidt fra scratch, selvom jeg begynder med et fancy kamera. Men Skal vi så gå ud? Skal vi gå først? Så skal jeg tage